Så fik jeg endelig min pakke fra England af, fra Little Shop of Horrors i Southampton. Og det er en rimelig stor pakke her, kan I se. Den vejer 11 kilo. Så det bliver spændende at se, hvordan planterne ser ud. Jeg kan putte godt med beskyttelse ned i. Rimelig godt pakket ind her. Det er en Sardinia Willies X Minor. Det er en amerikansk pitcher plant. Se om jeg kan få den ud af posen. Nej, de har sgu også forseglet posen. Det var sgu smart. Den er godt pakket ind, den her. Ingen tvivl om det. Fint eksemplar. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Den ser sådan her ud. Yes. Så er det med at få markeret den i med det samme. Så vi ved, hvad det er for en. Nå. Det er altid sjovt at få planter fra forskellige gartnerier rundt i Europa. Ikke fordi at jeg endnu har set nogle forskel, men for ligesom at se udvalget, hvad de har af de forskellige planter. Og selvfølgelig også lidt med prisen at gøre. Så har vi en fluefanger her. Og det er en Darwin, hedder den. En flot plante. Så vi kan se det. Diona muscipula Darwin. Den får nogle utrolig store fælder og er blevet brugt i et BBC naturprogram, hvor David Attenborough, vores allesammen store naturmand, han var med i og snakkede om livet om planterne. Og der var også noget med kødende planter. Flot eksemplar. Ja. Putter vi her. Og så videre til den næste. Og vi har en flade mere her. Eller hvad er det for en? Det er en Alata Red Tube Flava. Også en spændende hybrid plante, som jeg virkelig glæder mig til at se, fordi den skulle virkelig være flot, når den
Ja. Og der er også et lille frøskud, kan jeg se. Sjovt. Men indtil videre har det set rigtig godt ud. I den her kasse er der for cirka 2.000 kroner planter. Ja, og det er jo ikke hver år, jeg skal have købt for så mange penge, men jeg kan se, at jeg har mistet en del i... jeg har nok mistet en... Indtil videre har jeg mistet i hvert fald 3 planter, og jeg har lige taget nogle billeder af en Lecrophylla L3, som er en stor art af Sarracenia Lecrophylla, som havde fået svamp og eller gråskæmmel tæt på rimzonen, og jeg håber, at jeg har nået at redde den, fordi ellers så bliver jeg nødt til at chop the heads. Jeg bliver simpelthen nødt til at skære hovedet af den, for at håbe, at gråskæmmen ikke breder sig ind i selve roden, og derved slår planten helt ihjel. Så jeg må lige holde øje med den her de næste par dage, om hvad der sker. Det her, det er en Dionaea muscipula spider, og den er kendetegnet ved, at den har utrolig lange fangblad her, og de kan blive op til 20 cm lange, det vil sige cirka herop til. Så spændende. Spændende. Men som sagt, der har ikke været noget at se på kvaliteten overhovedet endnu. Det har bare været rigtig fint. Lige indstille her. Jeg er ikke så vant til at arbejde med videokamera. Så jeg forsøger mig bare frem. Jeg tror det også er en... Ja, her har vi også en Venus fluefanger. Og det er en Southwest Giant. Den skulle også være rimelig stor. Okay. Den ser ikke ud af så meget, men de sover sikkert stadigvæk. Så om mindre end en måned, så begynder de at spire igen. Og så vokser den selvfølgelig så større. Ja. Husk de her. Kommer der andet problem her? Jeg har ikke plads lige nu. Endnu en hybrid. Skal vi åbne posen. Det er en Sarracenia Excellence Giant Form. De har godt nok fået noget vand her til tuberne. Den ser også godt ud. Og det kan jeg også godt, jeg potter dem ud i nogle større potter. Ja, det tror jeg gør. Jeg vil helst gerne have mine i nogle store potter, så de nemme at styre, de kan holde i flere år i de samme potter. Så yes.